starter med stad 1. Så man kan se, at stablen så er vi ved at være tæt på høsttid. Faktisk skal vi slynge på lørdag, har vi aftalt. Lene Jensen, der står for at høste. Og det vil sige, at jeg skal have sætte bitømmer på torsdag eftermiddag aften, så bitømmeren kommer til at sidde på i halvanden døgn, før hun kommer og høster. Og vi kan lige prøve at se på, hvad det er, jeg kigger efter, når jeg skal sætte bitømmer på. For det første, så det øverste magasin her, hvor tungt er det? Er der honning nok til, at de kan overleve på det? Det jeg gerne vil have, det er 4-5 tavler, nej 3-4 tavler, skal vi sige det, som er gode nok til, at de kan klare sig igennem en rigtig dårlig periode med hårdt vejr i juni måned. Det man skal sikre sig, det er, at man har foder nok til det stop, der bliver her i juni måned, når hvidtjørnen er afblomstret. Det er den jo, når man ser rundt omkring her, der er den stort set nu. Sådan en familie som den her, med, skal jeg lige prøve at veje lidt i dem, jeg prøver lige at gennemgå dem, hvor meget de vejer. Der er i hvert fald en halvanden kilo her, 3 kilo, 4 måske, 5, 6, 7, 8, 9. Ja, der er vel 8-9 kilo i den her, så rent først så tror jeg faktisk, at jeg vil ture sige, at det var foder nok til dem, selvom vejret skulle blive dårligt i juni måned. Så det vil sige, at vi kunne godt høste den her kasse, som den er her. Jeg kan lige prøve at se, om ikke det skulle. Jo, der er en del, der er forsejlet. Så der er i hvert fald sådan nogen som den her helt høstklar i hvert fald. Med en fin forsegling på den ene side, og en del åben forsegling på den anden side, men med halvanden døgn bitømmer, så er der ingen problemer i at høste sådan en tavle som den her. Så skal jeg lige have den ned. Jeg tjekker lige de øvrige tavler, det ser ikke ud som noget, der skal høstes, fordi de er helt stort set tomme. Der er en tung en her. Ja, så det jeg vil gøre, når jeg skal sætte bitømmeren på lørdag, det er at sørge for at koncentrere alt det, jeg vil høste heroppe. Og så vil jeg efterlade 8-10 kilo i den her, så jeg er helt sikker på, at der er foder nok. Det vil sige, at bytte lidt om på dem her, så jeg stort set kun har flyttet de tomme tavler op her og fylder ud de tavler, jeg ikke vil høste. Så det kan godt være, at jeg vil flytte den her tavle, hvor der ikke er ret meget honning på. Sådan som den her. Den vil jeg nok flytte ned i den anden her og bytte ud med kunsttavle, sådan at vi ikke høster en, der stort set ikke noget honning i. Det kan ikke betale sig, så venter vi bare til næste omgang med at høste. Jeg plejer også lige at kigge efter i den øverste del af yngelejet for at se, om der skulle være ekstra meget honning i den. Så der er i hvert fald 15 kilo at høste, jeg tror, på antallet af tavler. 2, 4, 6, 6 gode tavler, måske 7 af 2-2,5 kilo. Det er i hvert fald 15, næsten 20 kilo. Lige et hurtigt tjek i yngellejet, hvor meget der er af honning. Det ser ikke ud nu, vi lavede aflægger af den, så der er taget. Der var en, der stak mig i øjenbrynene. Nu er jeg lavet aflægger af den, så der er ikke. Skal jeg sikre mig, at brødene er væk, så jeg ikke får alt for stort øjenbryn. Der var den. Nej, der er ikke særlig meget pollen i den her. Så, eller ikke ret meget honning i den. Og tomme tavler her. Så jeg ville simpelthen ikke ture andet end at lade i hvert fald omkring 10 kilo sidde, for at være sikker. Der er en, der har fanget mit hår.
Det er vist en af de dage, hvor man skulle have haft sløret på, tror jeg. Bitumen kommer... Ja, når I skal sætte bitumen på torsdag, så er det jo den lette kasse, der skal herop. Den med de, med de 5 kilo, eller de 10 kilo i. Og så den her skal ovenpå. Så den får man problemer med at bakke sig helt derop. Forløbigt skal jeg kun en aksel på plads her. Så hvis vi nu forestiller os, at det her var den tunge kasse, så ville bitumen komme på her. Bitumenpladen vendt den her vej med udgangen ned til stadiet her. Sådan her. Og så ville den anden kasse komme ovenpå. Desværre er det den tunge, der skal op på torsdag. Man kan se, så er der blevet fyldt lidt mere op i bigården siden sidst, da begynderne var her i sidste uge. Der lavede vi 4 aflæggere faktisk i løbet af de 2 dage, de var her. Og her i den her afdeling har vi sat 2 små familier, som bare består af en pollentavle og en fodertavle og en yngletavle. Meget simpelt og nemt at have med at gøre. Og det, den har en pæn chance for at blive til en god aflægger i de her kasser i løbet af sommeren. Så det faktisk kan blive en produktionsfamilie næste år. Men hvis ikke, under alle omstændigheder, så har jeg nok tænkt mig at bruge den egentlig som udskiftning af dronninger. Så når vi når til august, september, så vil jeg slå dem sammen med de familier, hvor jeg skal skifte dronning. Og så få en stensikker måde at indskifte en ny dronning. Der er altså sket det uheldige her, at der var et røveri i gang, da jeg var i bigården her i lørdags, som jeg havde meget, meget svært ved at standse. Det er måske delvis i gang igen. Vi måtte faktisk bremse det, da vi kom i bigården her. Man kan se en voldsom trafik, kunne se en voldsom trafik foran flyvespalten, så jeg har faktisk lukket den nu, og har haft lukket den i flere omgange i et forsøg på at dæmpe det, og se, om ikke det tog af. Men så efter jeg havde dæmpet røveriet i den her familie, så er det gået ud over den familie, der står herover. Så der er faktisk røveri i gang lige nu. Vi kan gå over og kigge på den. Sådan her ser et røveri ud i en aflægger. Og nu er de endda blevet dæmpet noget af, at jeg har sat en prop i hullet, så de ikke kan komme til. Men lige da vi kom, der sad en kæmpe sværm af bier lige foran, så jeg måtte drage mig vej ind for at sætte en prop i. Det er meget, meget svært at stoppe sådan en røveri. Især når man ikke har adgang til at følge det op hele tiden. Så nu får den lov at stå i hvert fald til i morgen, og måske til torsdag. I hvert fald onsdag med lukket flyvespalte. Og så håber jeg, at gemytterne er faldet til ro. Den anden derovre, som jeg lige startede med, den stod i et døgn eller sådan noget med lukket, hele søndagen med lukket flyvespalte. Og det lagde der i hvert fald en dæmper på det, men fik ikke røveriet til at holde op. Det er næsten umuligt at stoppe igen. Jeres hukommelse er god for billigt foder og let tilgængeligt foder.